Velkommen til Great Dane Airlines, hele Danmarks flyselskab. Med base i Aalborg Lufthavn glæder vi os til at sende passagerer fra Aalborg direkte ud i verden. Hos os er du ikke bare et sædenummer, og alt hvad vi gør, gør vi for at give dig en oplevelse ud over det sædvanlige. I Great Dane Airlines ønsker vi at være det foretrukne regionale flyselskab. Det bliver vi ved at levere stabilitet, punktlighed og gennemsigtighed. Vi vil også bidrage aktivt til udviklingen af regionen og de muligheder, der findes for regionale direkte ruter. Vores medarbejdere brænder alle for at bidrage til den gode oplevelse, både før, under og efter rejsen. Når du flyver med Great Dane Airlines, kan du se frem til en meget passagervenlig og støjsvag rejse. Hos os møder du et altid dansktalende, imødekommende og service-minded personale. Vores rummelige kabine har plads til 118 passagerer. Med to sæder i hver side og god benplads er komforten i top. Vi glæder os til at byde jer velkommen på jeres næste flyvning med Great Dane Airlines.